Mikkel. Hvad? Ved du godt, jeg optager på YouTube? Hvad gør du? Jeg optager på YouTube. Gør du? Ja. Nu ringer den. Hej mor. Hvad er der? Slem er det, der kommer med på YouTube. Hvad? Er Lærke forkølet? Nå. Skal jeg gå ud i køkkenet? Okay, Jeg synes ligesom, jeg kan høre, at en, der hoster ret meget i baggrunden. Ja. Og jeg har bare fået de fedeste start items. I Jeg har fået en Stone Axe. Det er bare vildt. Det synes jeg bare er vildt fedt at starte med. Hvad spiller du? Survival. Jeg har ikke rigtig andet at give mig til. Okay. Og så startede jeg med i boligskassen, der fik jeg en Stone Axe. Mhm. Jeg aner ikke, hvad jeg skal lave. Han det. Vi skal høre min egen video. Hvad hedder den? Noget. Jamen jeg vil se den. Prøv at skrive random fjolleri. Hedder den det? Nej. Men det er bare noget af det sådan. Hvad hedder de kanal, Daniel? Du kan skrive random fjolleri, så kommer men bare ikke sådan den øverste. Men helt ærligt, hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad? Du kan bare skrive random fjolleri, så kommer jeg sammen med Lærke. Du kan bare skrive random. Seriøst? Ja. Nu skal jeg ind og se den. Nu skal jeg ind og se den. Nej, det skal du faktisk ikke. Det var sådan helt random. Nu vil jeg se nogle gameplay og så random. Klar til nye projekter. Kvalitetsbyggevarer fra net. Så mangler vi kun mælk. Der var du. Ja. Tak for mælk. Selv tak, jeg er simpelthen. What? Hej alle sammen, og velkommen til det berømte Daniel, nu ser jeg videoen. Prøv at skrue op, jeg vil gerne kunne høre det. Hvad? Jeg vil gerne kunne høre det.